vi klap? 3, 2, 1. I dag er det 2. december. Og hvad betyder den 18? Det betyder, vi skal ikke øl. Nej, og vi har Morty med. Vi har Morty med. Vi Ja. har gæst med. Og vi har Morty har valgt en øl i dag. Lad os lige høre Det er en, hvad er det, Morty? En Klipbergen Noel Noel. med noter af karamel og lakrids. Yes. Imens Morty åbner den øl, så fortæller Lukas et dagens spørgsmål. Og dagens spørgsmål, det skal Lasse Sig et faktisk. tal. Sig et tal. Skal jeg sige tal? Fra 1 til 100. Det er bare fra 1 til 100, Lukas. Der er ikke noget pres. 31. 31. 31. Hvilken julefilm er den bedste julefilm, der er lavet? Louis, må jeg starte? Du Okay, kan starte, Lukas. jeg er meget på Home Alone. Det er julet, det er hyggeligt, det er sjovt, det er grineren. Jeg er færdig. Det er det yndlingsfilm. Nu sender vi den videre til. Damn. Har du en yndlingsfilm, Morten? Det må være 11, tror jeg. Elf? Ja. Med ham den store... Ham den voksne. Ja, lige præcis. Det er også Lige præcis. den er sjov. Det er også god film. Min yndlingsfilm. Yndlingsfilm. Jeg havde også ikke Home Alone, men det Havde sagde du? du jo. Ja, skal du finde på noget andet? Så må jeg se en ny. Men jeg er jo meget til kærlighedsfilm. Kommer den op? Ja, men det kan jeg sige. Den kommer ikke her lige nu. Lige med sprøjtet ud af hele. Ja. Og det tager vi også. Jeg tager hvad jeg kan få, ikke? Min yndlingsjulefilm. Det må nok også være Home Alone. Bro, det er, du kopierer mig fucking meget. Ja, og jeg kan komme i tanke om andre. Hey, der kom den. Der fik vi en øl. Så fik vi åbnet op. Fandme nok. Hælder Så. du op, Lukas? Noel. Ved I, hvad Noel betyder? Nej. Nej, hvad betyder det? Det skal vi høre alle sammen. Noel. Det betyder jul. Gør det? Det betyder jul. Det kan vi godt lide. Det var det. Så lad os Jeg smage på har ikke det. mere at sige der. Damn. Det er lys. Det er er fedt ikke tema lys. i det. Det ser lys ud i hvert fald. Det ser i hvert fald noget... Vi kan godt lide lysøl, Morten. I kan godt lide lysøl. Det kan du ikke lave. Morten, han kan klare alle Wow, øl. det er også bedst til lysøl. Det er stærkt held i hvert fald. Det kan vi lige appreciate det. Det er dårligt held. Men. Skal vi lige skrabe ingen Nej, vi skal ikke. Nu? Der er skum over hele øden. Okay, vi kan godt Vi skal skrabe. Du må skrabe mig i morgen. Har du haft en god jul? Hvad samler vi på? Har du haft en god jul indtil videre, morgen? Ja, den har været fremragende. 18 dage i december har du haft indtil videre. 18. Jeg mangler et rensdyr. Det er ikke for sjovt, du er fandme. Har Jeg vi- får en har- julemand. Men morgen, i jeres familie, I går meget op i julen. Gør I ikke det? Nej, ikke det store, hvis det skal være helt Med ærligt. julemad. Ja. Det er så Morten. Hvad får I juleaften af Altså, mad? and og flæskesteg. And og flæsk, begge ting. Det er fast tradition. Ikke med disciplins. Ikke med det studie. Det- Frikadeller? Nej. Nej, kun Og and og heller ikke flæskesteg. risengrød. Der er ris eller bare. Men spørgsmålet er jo, får I franske kartofler? Ja. Ja, selvfølgelig. Okay, Du ligner virkelig en idiot med de briller på. gør det. Ja, det gør du. Nej, det er fedt. Så slap af. Jeg kan godt lide. Må jeg få dem på? Du må gerne få en bog, Jeg tager dem Lukas. på. En nissemand her. Det er Du fik fint. nissemanden. Og dem har vi Er vi 0 så af. på- Vi Så det ikke er rigtig mere. skidt. Lad os smage på vores... Nu kommer vi til punktet, hvor vi smager øllen. Fandme nok. Det var en Grimbergen. Lige duften her. Hvad er det for noget i morgen? Røvhul. Dumt lidt af karamel. Det er faktisk ikke dumt, det her. Det er meget mørk karamel, vi får. Ja, det er sgu lækkert. Mørk karamel. Vi prøver. Lad os smage på den. Den har lidt en eftersmag. Jeg kan godt lide den. Den er... Okay. Den er meget mørk. Ja. Den er lidt Lad os lige... Morten, lad os lige høre på. Fortæl mig, vi får. Okay, altså mere mørk end jeg lige har Den regnet er god med. nok. Og også, Men det kan godt drikkes. man kan godt smage den der kris også. Den er sådan lidt stærk i det, men på en fed måde. Men det Ja. kan godt drikkes. Ja, den er kraftig i smagen, ikke? Jeg tror, vi er kommet til challengen. Nå, hvad er chancen? Jeg har en sjov challenge med til os i dag. Damn. Okay, Nu er vi lad os spændte. høre. Jeg kalder det for vand challenge. Nå ja. Og det er fordi, jeg har en flaske vand. Og nu har vi tænkt os alle sammen at fylde os munden med vand. Og se hvem der kan holde munden fyldt med vand længst. Så hvad hvis man kan holde det i 10 minutter? Hvis man går ind i 10 minutter, så er du fyret. Så bliver det en lang episode. Så bliver det en lang episode. Du tager en. Men jeg fylder på med vand, så sender jeg videre til Morten. Så kører vi videre til Lasse. Så ser vi, hvad der sker. Men Morten, imens Lukas tager en tur. Hvad handler jul om for dig? Jamen altså, det er jo fandme et dybt spørgsmål. Det er Det er, jeg skal det. til at drikke Og det, må jeg nok sige. det er julekalender handler om. Ja. Det er et dybest spørgsmål. Ja, okay. I see. Hvad handler julen om for mig? Han har lavet en knæk over. Det er jo derfor, han skal lov til at starte forfra.
Eller er det del af taktikken, det her? Det er For op en til del at af tage taktikken. til straffene. Ja, okay. Altså, min jul handler om, at man har det. Altså, man er glad. Ja, så Julen, familien, ikke? Og Familie venner og venskab. og god mad og drikke mad og den og- sags skyld. Nå, skål i hvert fald. Vi har tabt telefonen. Det filmer stadig. Jeg ved ikke, hvad det er. Det er fucked. Vi er stadig i gang. Vi er stadig i gang. Jeg er ude. Jeg har tabt. Look at the wheel. Look at the wheel. Okay, vi bliver færdige. Du har ikke mere vand med. Ja. Jamen, så lad os drikke ud. Og Ja, lad os drikke ud pøllen. Det var en god runde. Ja, lad os drikke ud, og så skåler vi bagefter. Bunder vi? Vi bunder nu. Ja, vi bunder. Det er Morten. Morten. Hvis Morten. Morten bunder, så bunder vi Ja, også. for jeg kan ikke bunde! Hvis du ikke kan bunde, så kan du være med i julekalender. Det er min julekalender. Det er vores julekalender. Jeg bunder. Okay. Skal vi videre? Tak fordi jeg måtte være med her. Ja, men nu skal vi vælge jule, Morten. Ja, Fra 1 til 5 julehjerter. men tænk dig, når vi har gæst med, Hvad så lader vi laver gæsten sige hans tal først. Først. Og så ser vi, om vi er enige. It was a good Christmas, wasn't it? It was a wonderful Christmas. Look at the wheel. Kan ikke bunde! Det er med sprøjte ud af hende.